Yes, velkommen til endnu en træningsvideo. Jeg er på vej ned i Haderslev Styrkeløfterklub som sædvanligt, og det er i dag mandag, og mandag betyder squat og bænkpres. Dagens træning er bænkpres fokuseret. Det betyder, at jeg går fra bænkpres til squat, tilbage til bænkpres igen. Bænkpres sessionerne er rimelig klassiske i forhold til mit program, og jeg arbejder mig langsomt op til 4 tunge toer. Men derimod er squat-sessionen i dag meget volumenpræget. Det betyder, at jeg kommer ikke over 70%. 70% for mig er omkring 120 kg. Og så bliver volumen derimod sat op. Så det er lav intensitet, høj volumen på squat i dag. Det betyder mange gentagelser, mange sæt. Og det er nu en dag, hvor squat-repetitionerne ryger helt op omkring 8 repetitioner. Altså det vil sige, at jeg arbejder mig fra 5 til 6, til 7, til 8 og så den anden vej. Så det er en form for pyramidesæt på squat i dag, som er man kan ikke sige atypisk for Shaiko-programmet, men det er ikke sådan, som træningerne typisk ser ud. Men der er sådan nogle volume, der hister her, hvor procenterne, intensiteten er lavere, og hvor man så derfor skruer volumen op for at få noget hypertrofi faktisk i programmet også. Selvom repetitionerne er høje, så er intensiteten så lav, så man vil aldrig nogensinde bryde god form. Det betyder også, at hvis den 8. repetition i topsættet er dårlig form, så betyder det altså, at mine procent er for høje. Jeg skal kunne udføre alle 8 repetitioner med noget nær perfekt form. Så det er egentlig hele filosofien omkring Shaiko, at procenterne og intensiteten er ikke højere, end at du kan udføre alle løftene med perfekt form. Så det er dagens træning. Vi startede med en gang opvarmning. Pulstræning, så har jeg varmet op helt fra bunden. Alle muskler og led. Føles smidigt, føles rart. Og nu kommer de første 4 tunge toer med 98 kg på bænken. De kommer her. 98 kg på stangen, som sagt. 4 sæt af 2. Holder 2 sekunders pause på brystet i det første rep, for at imitere konkurrenceløftet så meget som muligt. Hvis jeg ikke havde været selv, så ville jeg få en til at tælle 2 sekunder på brystet. Stort set alt gik galt i det løft. Det kræver om at have kropsspænding i underkroppen og holde baller, haser, alt spændt i løftet. Men nogle gange gør det, når man ligger i en stram ark, jeg kramper i ballen eller i låret. Så egentlig skulle jeg have resettet mit løft der, men jeg strak bare ballen ud og gennemførte løftet. Jeg føler, at jeg har overskud i dag. Bænken kører godt. De 98 kg føles lettere end de 2 andre gange. Jeg har haft 98 kg på stangen til 2 år. Og jeg er 3 uger, det er mandag i 3. uge i mit Shaiko-program, så tilvænningen er ved at være der. Og det er typisk det, man oplever, at når man starter ud, så skal kroppen tilvænne sig til et nyt repetitionsrepertoire, kan man kalde det, og en højere volumen. Og det er helt klassisk, at herinde i 3. uge, så kan man begynde at mærke en kropstilvænning til programmet. Så jeg kørte 97,5, som var det nemmeste, tætteste på de 98 kg, som programmet har tilskrevet. Men de her halvkilos vægtskiver, de kommer altså ud af. Så nu ligger jeg på 98,5 kg, som selvfølgelig er 0,5 kg over, hvad programmet beder om. Men på grund af, at stangen føles let i dag, så bruger jeg sund fornuft, som en lille smule mere på. Sæt nummer 2. 2 repetitioner. Vi prøver at undgå kram i ballen den her gang. Noget bedre. Sæt nummer 3.
Fjerde og sidste sæt i første omgang. Som sagt, så rammer jeg bænkpres 2 gange i dag. Ikke nogen bænkvariationer, det er konkurrenceløft begge gange. Så det her det er sidste sæt af de første 4 tunge toer. Nå, sidste sæt. Fokus på at have god position på bænken. Stærkt opspænd. God bar path. Ikke det bedste bænkpres, jeg har lavet nogensinde. Jeg føler, at jeg presser meget af vægten op med styrke, som på en måde er en god ting. Vægten er ikke svær at løfte for mig, men min form er ikke super god. Jeg må analysere lidt på den. Vi skal over på bænkpres, vi skal over på squat. Jeg varmer op, og jeg filmer min topsæt. Yes, så er det squat-tid. Vi har arbejdet os op til 120 kg, som for mig er 70%. Der skal blive i dag. Som sagt, lave procenter, lav intensitet med høj volumen. Nu skal jeg ramme en 3'er, en 6'er, en 4'er, en 8'er og en 7'er. Så form for pyramide her. Høje repetitioner. Her kommer først en 3'er.
1, 2, 3, kom 2 med. Ja tak, kom så. Fast. Kom ind til. Ja så, fart med. Ja så. Full speed, baby. Woo! Walk the nice. Yeah, dagens træning er overstået. Jeg fik vist sagt i starten af videoen, at vægten føles let i dag. Det passer også på bænkpres. Forrige træningssession var dobbelt op på squat, og jeg havde i alt 8 tunge toer med over 80%, og det hævner sig i dag. Mine squats, de var mildt sagt forfærdelige. Jeg var stiv i hofterne, stiv i bunden. Styrken var der ikke, men jeg kom igennem nogenlunde. Jeg kom igennem repetitionerne, men formen var ikke perfekt, og det var som sagt ikke nogen rar oplevelse. Bænkpres derimod var masser af overskud. Så alt i alt en dag succesfuld bænkpres, især i anden omgang. Og squattet, det var ren overlevelse. Efter hovedøvelserne squat og bænkpres i dag, så havde jeg en lille smule accessory work. Jeg havde 5 sæt af 6 på bryst, og jeg valgte at tage skrå pres med håndvægte. Og så var der 5x5 siddende good mornings, og min gamle lændskade, den hævner sig en lille smule på good morning, så det er lidt op og ned, om jeg laver med leg. Så der valgte jeg at lave et mix af jeg lavede stivbenet deadlift faktisk, som træner de samme muskler som good mornings på en lidt anden måde. Altså primært lænd og baglov. Så vi kom igennem det på sådan cirka 2 timer i dag. Så jeg håber I har nyt at følge med. Og der er masser af videoer på vej. Både logs fra cirkeltræning og alt muligt andet. Så jeg har masser af idéer i tankerne, så jeg håber I nyder at følge med. Og indtil næste gang, vi ses.